Vestervang Kirke er så smuk i dagslys, når lyset vælter ind af vores fine mosaikrude. Men det er også en meget smuk kirke om aftenen, når lyset er dæmpet, og når der er mange levende lys. En onsdag i måneden, der kommer de her levende lys netop til deres ret, når vi har aftensang. Det er sådan en halv time, tre kvarters samvær i kirken med fokus på stilhed, sang og musik, refleksion. Vi er sammen om ganske enkelt bibeltekst, der er mulighed for at tænde lys her på korset, og vi lytter til de meget smukke Tessé-sange. Og lige lidt om, hvad Tessé er for noget, det er et klosterfællesskab i Sydfrankrig, som blev stiftet af bror Roger i 1940, lige op til 2. verdenskrig, med et ønske om at skabe forsoning i verden, især eller ikke mindst hen over de sådan kirkeskæld blandt de kristne. Og det er et sted, hvor der er tusindvis af mennesker, der kommer året rundt, især unge mennesker, som søger den smukke musik og sangen og fordybelsen og samtalene med munkene og med hinanden. Og til vores aftensang her i Vestervang Kirke, der synger vi et par af de her dejlige sange fra Tessé. Vi har jo et par stykker i vores salmebog derfra. Og så lader vi troen falde på os. Det er jo sådan, at det her det er nogle sange, der bliver gentaget mange gange. Det er nærmest en bøn på vers, hvor der kan lægges stemmer på, så det bliver meget smukt, og de kan synges på mange sprog. Og når vi synger dem, så er det som om, vi kommer ned i gear, og roen sænker sig. Og jeg tænker, det er en kæmpe gave i en fortravlet hverdag med masser af larm og tempo på, at vi på sådan en måde får lov til at få en stille stund med refleksion, med tid til bøn, tænde lys og bare få lov til at være. Og det er mig, jeg hedder Karen Stubkær, der leder de her aftensange, og så er det vores guitarist Peter Uldal, der spiller til. Nu kan vi ikke være sammen lige nu på grund af coronaen, men det er sådan, at vi sender en aftensang på onsdag her fra kirken kl. 19.30. Og her vil der også være sanger med. Så kom og se og lyt og vær med på Facebook på onsdag.